Velkommen til Meny Hobro. Mit navn er Frederik Tisted, og jeg er købmanden her på stedet. Vi er en forholdsvis ny butik, der lige nu er 1,5 år gammel i menynavnet, men ellers er forretningen jo 30 år gammel. Vi har mange gode afdelinger her i huset. Vi har delikatesse, slagter, frugt og grønt og vinafdelingen, som vi står i nu. Og alle afdelinger er betjent af super gode, dygtige madarbejdere. Og vi har inden rigtig god plads, og det har vi også udenfor. Og vi har masser af parkeringspladser, der er gratis, og der er også handicapparkering. Ja, og så er Meny også medlem af Hobro Handel, og det forventer vi os rigtig meget af. Vi ser frem til både fordelskort og til aktiviteterne og at være en del af det store sammenhold. Og specielt med de butikker, der ligger tæt på os herude i Sydbyen.